Jeg hedder Jonas. Jeg er 16 år gammel. Jeg går på HTX, og så bor jeg i Billund. Når jeg tænker på Erhvervsgymnasiet i Grindsted, kommer jeg til at tænke på alle de ungdomsuddannelser, som du kan tage herinde. Som gør, at du kan åbne nye døre for at komme videre i livet. Det, der er særligt ved min uddannelse, det er, at jeg kommer ud og prøver noget praktisk, i stedet for at sidde og glo på en tavle hele tiden. Komme ud i laboratorier og i værksteder og prøve maskiner og sådan noget. Jamen, jeg valgte Erhvervsgymnasiet i Grindsted, fordi at det ligger tættere på mig, og jeg har hørt meget godt om det. Blandt andet fra de venner, jeg har, som allerede har taget en uddannelse her. Forskellen det er jo, at du får mange flere lektier, og selvfølgelig er det, altså niveauet også hævet. Og det stiller også større krav til dig om, at du er nødt til at yde noget mere, for ligesom at kunne følge med i timerne og kunne følge med i det, som der er gang i. Jeg har overhovedet ikke fortrudt, at jeg har valgt Erhvervsgymnasiet i Grindsted, fordi jeg synes sagtens, at jeg kan følge med i det, vi laver. Den her uddannelse den giver mig mulighed for at læse videre på en masse naturvidenskabelige uddannelser, og for eksempel komme på universitetet engang. Lærerne de er rigtig fagligt dygtige og ved, hvordan de skal tackle sådan nogle specielt også nye elever her.